velkommen til Kulturfabrikken. Det er en 1.400 kvadratmeter stor gammel fabrikshal, der er bygget om til ungdomshus her i Nykøbing. Og her har vi vist formanden for Skateforeningen. Hej. Hvorfor skal det være indenfor i et ungdomshus, i stedet for at der bare skatebane udenfor? Ja, vi kan køre over hele året rundt. Altså, folk kommer her hver dag. Så det er jo ikke ligesom om vinteren, hvor vi kan køre hele året, så ser vi bare ned om vinteren, og ikke rigtig er aktiv og mister lysten til at køre. Så det er lækkert, at vi kan køre indenfor hele året. Skateforeningen er bare en del af de foreninger, der er, men hvor mange medlemmer har I? Vi har cirka 80 medlemmer i vores forening, så kommer jeg jo næsten ud til dagligt, så der er godt gang ind. Og hvad er det så, I laver? I kører lidt rundt og øver jer? Ja, altså der er nogle af vores kører, vi har 7 kører, som er kommet til DM, og de fik en 6. og 7. plads. Så det er godt nok, så de har øvet sig godt i hvert fald. Men behøver man være så god for at komme ud? Nej, overhovedet ikke. Altså det er jo beregnet til alle, ikke? Og vi tager pænt imod de nye, som vi kan se er nybegyndere. Tager vi meget pænt imod, går hen og spørger, om de har lyst til at lære noget, ikke? Så hjælper vi så til, og de får en lyst til at komme ud igen. Okay. Tak skal du have. Jeg vil gå over i caféen. Nej, det er lov. Ja, for han er nemlig ikke bare en skateboardbane, har også en café her om 1.000. Har en teatergruppe med egen scene, og så kan man spille musik. 5 år og 2 millioner kroner har det taget de unge mennesker at lave det her hus. Claus, du er fritidskonsulent. Det er alligevel et stort hus, 1.400 kvadratmeter. Kan man fylde det? Det tror jeg, vi kan. Vi kunne i hvert fald se til vores arrangement, åbningsarrangement her i fredags. Der var der 800 mennesker, og de fyldte sig godt herinde i caféen og salen osv., at vi endda måtte åbne op til skaterhallen også, for at kunne være her. Det er ikke sikkert, at der kommer så mange hver gang, men mindre kan også gøre det. Det er mange af de unge mennesker selv, som har været med til at lave huset. Hvordan er det gået? Ja, det er faktisk de unge mennesker helt fra starten af. Det er dem, der er kommet med idéerne. Det er dem, der har vækket politikernes interesse for, at vi skal have sådan et hus her i Nykøbing. Det er dem, der har været med til at se på skitsetegningerne. 10-11 stykker, der blev til, inden vi fandt det færdige resultat. Men tit så er man ude for, at kommunen stiller noget til rådighed, og så går der ikke lang tid, og så falder det ligesom fra hinanden. Er det noget, der sker her? Det tror jeg bestemt ikke. Den entusiasme at gå på mod de unge, de har haft i de her par år, de har taget, den viser bare, at det er det helt rigtige, vi har gjort. Og de unge, de har som sagt været med helt fra starten af, og de har så også sat det sidste finish, netop ved at lave det sidste arbejde med at spartle alle væggene og male det hele. Så det i sig selv, det gør, at de nok skal passe på det her. Oskar, du er en af dem, der har været med fra starten. Hvordan er det at stå her bag baren i det færdige hus? Jamen, det er jo dejligt. Det har taget lang tid, men jeg synes, det er blevet godt. Okay. Hvad er det for nogle aktiviteter, I så vil have? Ja, altså lige i øjeblikket, der har vi jo skatesalen derinde. Og så har vi nogle øvelokaler. Og så har vi en stor scene herinde ved siden af, hvor vi laver nogle koncerter og spiller teater osv. Det synes som om, at alle kender hinanden. Hvis nu man ikke kender nogen, og man gerne vil herop, hvad gør man så? Jamen, så kommer man bare herud og henvender sig til en eller anden. Altså, man skal nok blive guidet det rigtige sted hen. Så det skal man ikke lade sig skræmme af? Nej, det skal man absolut ikke. Du er selv formand for Øvelokaleforeningen, og der har fået mange tilmeldelser, ved jeg. Ja, skal vi gå og kigge på dem? Ja, lad os gøre det. Hvor mange har meldt sig til? Vi har fået 12 tilmeldinger, altså 12 bands, der har meldt sig til. Og det er i 4 lokaler, så der er sådan godt booket op. Okay, hvad er det så for noget musik? Det er lige fra heavy metal til techno. Vi har også et par DJ's, der til med. Okay. Det er kommet i gang, men der er ikke noget på væggene, kan jeg se. Nej, det er vores plan, at vi vil have nogle lokale kunstnere til at udstille deres værker her på væggene her. Så det er noget, der mangler? Ja, okay. Det mangler. Lad os gå ned og kigge på lokalerne. Ja. Hvordan organiserer I det hele med lokaler? Ja, vi har simpelthen en bookinggruppe, et organ, som sørger for, at der ikke er koncert i salen samtidig med, at der for eksempel er noget i caféen eller andet, som henvender sig til dem for at blive booket ind. Ligesom. Men i morgen har I en stor koncert? Ja, der har vi et koncert herinde i koncertsalen med et band fra Odense, der hedder Gong Ho. Det koster 30 kroner at komme ind, og det starter kl. 8. Det kan jeg så lige sige. Okay, hvem er der sidder, du spiller derinde? Jeg tror, det er nogen, der sidder og jammer derinde fra nogle fra forskellige bands. Okay, dem skal vi høre. Og med tonerne fra det første øvelokale, der er blevet taget i brug, slutter vi her fra Kulturfabrikken.